Ja, lidt opdatering på, hvordan det gik med benet. Der var sgu lidt langt hjem fra Sverige der med et stift ben. Som jeg plejer at sige, hvis et par morfinpiller kan hjælpe, så gør det jo ikke ordentligt ondt. Og de ville ikke have hjulpet. Men jeg kunne tilfældigvis sidde med ben bøjet og træde på koblingen, så jeg kom jo hjem. Og det var, som jeg havde forventet, en nerve i ryggen, der har jeg lavet hele ulykken. Men når man har ondt nok, så kniver det med, at jeg kan få ro nok i sind til at lave det. Så dagen efter om formiddagen fik jeg det lavet i stand. Så kunne jeg jo passe mit arbejde igen. Så nu sidder jeg jo herhjemme i mit kombinerede, behandler. Og et foto på væggen for mit. Jeg kan jo godt lide at tage et foto en gang imellem, så der hænger lidt af dem her på væggen. Hvor jeg så sætter og laver dem. Så det var sådan set lige en opdatering herfra. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Og til det formål har jeg jo lige tøet lidt rejer op herude i mit eget private køkken. Fordi vi ser ikke helt anderledes på køkkenfruen. Og så lige lidt hvidløg og olie i, og så skal det jo lige have nogle af dem her. Fordi chilibamser, det går sgu ikke uden chilibamser. Bare lige sådan en 3 stykker eller sådan noget. Og så skal de jo lige hakkes rejerne i, og så skal de lige have ja, så skal de lige have et par minutter. Det er jo sgu stærkt, de der chilier. De er gode. Det skal da nok gå i held. Så skal ledninger lige på her den der inden de skal have videre med. Så det er kun gå i held. Det er en dejlig årstid, fordi jeg er fri for at tænde brændeovnen og det. Det er en god ting. Det er varme uden hårdt. Det er ret godt. Vi skal bare lige have til hvidløgn. De begynder ligesom at tage lidt farve af olien. Det er jo for den gang, jeg godt kunne lide at tage til Fuerteventura en gang imellem, inden alt det coronabagl. Det kan jeg jo lære det dernede. Faktisk er en tysker, som boede dernede i mange år. Og så skulle jeg jo lige lufte den lille hund, da vi kørte ud i Fornes Fyr, og der stod den der fine gamle 1931 Ford, jo. Og så smadrede jeg min drone, så jeg måtte lige have en ny. Så tog jeg lige ned på havnen, eller klitterne, tog en lille film ud over Løsbådehavnen, og op ad kysten, forbi sommerhusen, op ad den her enormt lange badestrand, vi har her. Sådan er det jo så herhjemme. Og citronen er snart moden. Måske. Og den lille, hun ligger sgu lige og nyder solen. Og hendes tomater gik til i år, siger hun. Det er jo lidt synd. Man har ikke fået arbejde ud af det. Men søen. Der er ikke for meget vand i søen. Men det er jo at være tørling. Sådan er det jo. Vi må håbe på, at det begynder at regne igen. Så kommer der vand ned til de der fisk. Fordi de der fisk der, det er jo sådan ligesom ham den langbene, der kommer der. Pelikanen, eller hvad fanden han hedder. Det er jo hans mad. Sådan er det. Og der. Jeg holder dem jo så og venter på, hvor jeg så kører hen, når jeg er færdig med det her arbejde. Ja, det rykker sgu lidt i knæet. Men det går fint. I eftermiddag, når jeg skal til at arbejde, så tror jeg, at båden er i orden. Jeg har arbejdet på det.
vi ser. Det er jo så iført fra min tid på Kajks. Det var en skæg tid. Men her har jeg jo en heldigvis fra Bitten Slagter, Onsild Stationsby. Dejlig mørbræd. Hestemørbræd, en tredjedel, som jeg lige skal have gang i. Og se hvad vi kan finde ud af. Her i mit eget lille køkken herude, hvis der er nogen, der måske lige er interesseret i, hvordan sådan et herrekøkken ser ud. Ikke? Det er jo, der kan jeg godt se, der er jo egen fryser og alting. Og den store pande der til bøffer, pizza-tingen. Og hotwok bluser det hele. Og brændeovnen, når det er koldt om vinteren. Det er jo halestykket, ikke? Og så den er jo delt op i 3, så hovedet var jo, og så det midterste, det er så Trobrion. Men fordi det halestykket, det er jo ikke sådan lige det bedste, så det tror jeg lige måske vil lave, jeg ved ikke om jeg lige laver et par små bøffer til et eller andet der, og så tror jeg resten det skal laves til strimler og så i vokken med nogle sager. Så. Lyder det ikke meget rigtigt? Så kan vi lige lave det. Så skal vi op her. Det er jo sådan så. Skal vi jo bare lige have det kød, der er lagt marineret i alt det bluff hele eftermiddagen. Det der, så putter han ned. Så er det klar. Ægget er klart. Og sådan noget her. Det er jo noget, der virkelig godt der. Når de lige er kogt lidt, så har jeg en fin sauce. Og det er simpelthen hestemørbræd i wok. Yes. Sådan kom det jo så til at se ud. Det var da ikke så ringe, hva'? Sådan. Hjembæk. Og der er en lille harmis der lige skal over vejen. Aha. Og jeg har klinterne derude i de fjerne. Og det er egentlig ret godt at fange noget. Det var der i hvert fald. Stranden er ligesom forsvundet hernede, ikke? Der er autokamper, der er lavet plads til både det ene og det andet. Man kan snart ikke være her. Det kunne man førhen, det var ingenting. Glinterne her. Det kan godt være fossiler og have snegledyr og ting og sager derinde, når de falder ned. Men vi står og krasser lidt i hvert fald. Hvis det ikke tilfældigvis lige er faldet ned. Ja. Det er det. Og der står en, der hen og håber på at fange en lille fisk. Ja. Alright. I'll be home soon. I'll be home soon. I'll be home soon.
Og så var jeg jo lige omkring Bønderup fiskebutik. Der har de alt, stort set. Så det er lige et par langer, eller et par stykker lange her på grillen. Og persille, jeg har snuppet herhenne i hendes have. Og lidt hvidløg, der skal på det sidste, så er nogle champignoner og lidt småting dernede i. Så bliver det der en fantastisk middag, må ikke? Det tror jeg da på. Og ja, det er jo bare i orden. Det ligger lige der og damper af på en halv kold grill der. Nej, den er da i hvert fald slukket. Og så kom det jo det til sådan ud. Det er da ikke så dårligt, er det? Så en fredag aften. Makaller i Kattegat. Og svogeren kom lige ind med en dyng. En passende mængde, så nu skal de jo lige fryses. Og så skal de jo derop og saltes, og så senere hen skal de der ryges. Mere om det en anden gang måske.